Hej, jeg hedder Jonathan fra Newton Running, og i dag vil jeg vise jer en let måde at komme i gang med at løbe naturligt. Det handler om tre ting. Jeg vil sige det på engelsk. Posture, placement, position. Og på dansk så vil man kalde det for positur, kroppens positur, placering, fodens placering på jorden, og position, kroppens holdning. For at vise, hvordan det ser ud, så starter vi med at rette op på vores krop. Der er mange, når de løber, at de kommer til at sidde lidt med deres tungdepunkt, taber hoften lidt, og så foregår vores benafvikling foran kroppen. Hvis vi retter op på kroppen og vores positur, så skal vi spænde en lille smule med rygregion, skulderen en lille smule tilbage, brystkassen en lille smule frem, og hovedet lige horisontalt parallelt med jorden. Så har vi rettet op på vores krop, og så er vi i en god positur til, at vi kan løbe naturligt. Herfra så handler det om, at vi skal begynde at løfte fødderne direkte op mod numsen, det vil sige hertil. Og så kan vi begynde at løfte skiftevis vores ben, sådan at vi går på stedet. Og læg mærke til, at jeg ikke laver et bagudrettet spark, men at jeg løfter foden direkte op. Det vil sige, at den flygter i en lige linje med mit stående ben. Og så hvis jeg begynder at lave den bevægelse her og går på stedet, så kan jeg gøre det til et løb på stedet, hvor jeg holder min positur. Jeg løber lige på stedet og løfter hælen direkte op mod numsen. Det er så den anden del af de tre trin. Den sidste del, det er vores position, det vil sige kroppens holdning. Så hvis jeg bliver ved med at løbe her på stedet og begynder at læne mig frem, så vil jeg begynde lige så stille og roligt at komme afsted og løbe. Så de tre ting, det var vores positur, vores fodens placering og så også kroppens position. Så for at lige gennemgå det hurtigt en gang til, så skal vi rette op på kroppen, så den er så lang som muligt. Vi skal løfte fødden direkte op mod numsen. Vi kan begynde at løbe på stedet, og når vi er klar til at komme afsted, så skal vi bare læne os frem i vores krops position og holdning. Så begynder vi at løbe. Det er den let måde at komme i gang på tre trin med natural running. Positur, placering og position. Tak for denne gang.